Og den fine nye seng, du har fået, hva'? Vil den ikke? Nu kommer den. Lidt mere nu. Jeg kan ikke høre noget. Skru op. Jo. Hvad er det derinde? Er det køleskabet? Eller hvad er det? Kom ned. Det er sofa. Jeg siger jo ikke noget, Emilie. Jo. Nå. Ja, hvad er det for noget?